Når vi strikker rundt på strikkepindene, så strikker vi sådan en opadgående spiral, som der bare kører op og op og op. Og det er derfor, når vi når til den sidste maske og har lukket af, så vil den sidste maske ligesom stå og være lidt højere end den maske, du startede med at lukke af. Fordi du er en pind højere oppe på spiralen. Og derfor så får du det der rigtig grimme hak. Og jeg viser dig i den her video her præcis, hvordan du lige kan smelte bare en 3-4 sting. Bum, bum, bum. To faktisk. Så er det væk. Så har du tryllet det væk. Så let er det, så du gemmer det simpelthen i din hæftning. Så nu er der ingen grund til at græde over hakker i strikket længere. Så kom og se med. Jeg har lukket af her, efter at jeg har strikket rundt på rundpinden. Og når jeg så har lukket den sidste maske af, så ser det jo grimt ud, mildt sagt, her hvor det er, at min aflukning, den møder begyndelsen. Så det her, det er altså den sidste maske, jeg har lukket af, og det herovre, det er den første maske. Og den første maske, den løber her og går op i denne her. Så derfor så starter jeg lige med at sy ned under denne her maske her. Og jeg skulle ned under begge ben. Jeg har lavet en strækbar aflukning, og det er, hvor man strikker to masker, fører maskerne tilbage på venstre pind og strikker dem drejet ret sammen. Men det kunne lige så vel være en lænkeaflukning, du havde lavet. Og så syr jeg igennem her. Godt. Det er lige det første, jeg gør her. Og så ser jeg, hvordan ser det så ud? Her der ser det jo ud som om, at mine masker, de ligger her som sådan nogle lænker. Så for at få den til at blive lænket sammen med masken fra før, hvis jeg lige strækker lidt ud, så kan vi se, det er lige her, at den kom ned. Så går jeg herop og går ned her oppefra og ned igennem igen. Og jeg går, hvis det var en helt almindelig lænkeaflukning, så ville jeg bare kun gå ned i én maske. Men fordi det er sådan en her, hvor jeg har strikket sammen de sidste to masker, så går jeg både ned i den lænke, og ned i den næste lænke lige ved siden af. Sådan der. Og så syr jeg igennem her. Sådan. Min nål er næsten lidt for tyk. Og så strækker jeg lidt i det her. Og strammer lidt og strækker lidt. Og så ser jeg ligesom, når man pyntet det på det, begynder man ligesom at det ligner hinanden. Det gør det, men du kan se her, jeg er kommet til at trække min maske for stram, så jeg løsner lige lidt i det. Sådan der. Godt. Nu har den samme størrelse, så kan jeg lige gå ind og se her. Det her, det var min aller sidste maske. Det er den, der ligger lige her. Den er også lidt stram, så den giver jeg lige lidt et par træk med min nål her. Sådan der. For den har jeg simpelthen kommet til allerede, når da jeg trak tråden igennem, måske lige at stramme lidt for meget. Sådan. Det er pyntet på det. Og alt, hvad jeg har tilbage at skulle gøre nu, for at få den her usynlige overgang, det er faktisk bare at hæfte mine ender. Så. Det var jo rigtig let, ikke? Og den her aflukning her, det er sådan en strækbar aflukning, der er virkelig, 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 virkelig strækbar. Hvis du følger det lille i her, så kommer du til den video, hvor jeg har vist, hvordan jeg laver den, hvis det har din interesse. Nålen, jeg har syet sammen med i dag, den er sponsoreret af Knit We Do til den her video her. Og nålen, den er fra CKnit. Og jeg linker til nålen her under videoen, og det er et reklamelink.